Hej. Jeg lige hestene. Er det rigtigt, venner? Ja, jeg ved godt. I er ikke vant til at høre min flotte stemme. Er det ikke rigtigt, venner? Jo, og så... Venner. Så. Okay. Det er mine Vi spiller venner. sammen med DM. Og så spiller vi sammen med... Og jeg hedder Gustav. Ulrik. Men flyt jer. Og så er der... Prøv at vente. Hvad er med det? Så er det mig! Og når det bliver nat, bygge svært det sammen. Jeg har allerede været med. Prøv at nakke med det. Jeg har kun 4 liv tilbage. Okay, prøv her. Jeg har 4 svær. Shall we go? Eller bare nok de her får. Okay. Ja, okay, jeg tror også lige, jeg laver et svær for et sikkerheds skyld. Ja, det lever godt. Og det... Gider så ikke også lige lave et til mig? Du er med gris, du skal ikke bare fuck op. Jeg skaffer lidt mad til os. Men jeg er også lige inde og se den gamle. Du ved godt, der hvor det virkelig fik oplevet det. Var den god? Ja, det laggede ikke. Nej, så ikke engang. Okay, der var lidt menneskelag i den. Men det var der altså også på min skærm. Det var der også på Masses. Ja, det er lige meget. Det håber vi altså, det er lige meget. What? Men jeg har også lige været inde og indstille lidt på Fabs. Jeg hørte lige rygter om det Eko. Hvorfor hørte du Gustav med Eko? Det ved jeg ikke, men... Jeg kan ikke være Hvor er I hen? Jeg går hen rundt. Jeg er lige her. Jeg kan se en af jeres navneskilte, men jeg ved ikke, om det er. Jeg kan se jeres begge. Ja, prøv lige Jeg går rundt svært. og nakker gris. Må du ikke smide det, eller hvad? Kan jeg også se, det er mig? Hej, Hvad? Ja, jeg var altså det svær. fik du det? Jeg fik ikke et svær. Det er I. Smid det. Så I står bare smooth. Jeg har lige smidt det. Jeg ved ikke, hvor det er. Hallo? Hvor er det? Hallo? Altså, jeg har lige... Jeg har 10 bøffer. Okay, skal vi ikke gå på hvad hedder det? Uddagelse? Hvad hedder det? Opdagelse. Skal vi ikke bare bygge... Opdagelse, Vi ja. går på opdagelse. Og så jeg skal har vi finde noget- Epicness. Vi nakker lige de der grise hernede. Ja. Jeg har 2. Damn. Jeg skal God, altså tage that's- et nyt svær. Nej. Hallo, vi venter på hinanden, fordi vi Det har... får du der. Jamen. Jeg har 60 Med dig, gris. Dø. Dø med dig. Dø. Au! Det ser om vi kan finde. Eller med, du kan bare lade være med at gå ind, når jeg har... Ja. Æderkop, jeg bliver grebet. Der. Er det nogen, Der er jern her. Zombie. Et eller andet sted. Jeg ved Der er ikke jern hvor, hernede. men et eller andet sted. Der er jern hernede. Hvorfor går du altid fast i en mine? Mig? Ja. Ja, når det er, du siger, at vi skal på opdagelse. Ja, og så gør du selv en. Ja, jeg faldt dernede. Det er ikke med vilje, jeg faldt dernede. Faldt du herned? Nej. Jeg kul, mand. Jeg har fundet et grimt gammelt mand. Jeg ved ikke, hvad det er. Nå, det var en zombie. Jeg har fundet en grim gammel mand. Hvad er det? Hvad er det? Det er bare en zombie. Bare roligt, det var en zombie. Hallo, jeg har fundet lava. Jeg har fundet lava. Creeper boy. Jeg troede Hvem var det, der sprang der? det var bare mig. Var det en creeper? Kyllinger. Den skal vi have som det her. Mads, er det dig, 3 der zombier og en creeper. Jeg kan ikke overleve. Mads, er det dig, der også er med i en min? Kan jeg kunne lige se en navleskilt? Ja, det er mig. Jeg har fået et stykke jern. Sweet dreams of mother. Jeg kommer lige hen til jer. Ja, der var I var før. Is a beautiful. Jeg faldt ned i et eller Jeg andet hul. ser navnet. Eller jeg hoppede ned i et hul. Sweet dream. Nej, nu har jeg ikke noget til. Hej Mads. Lad være med at tage mine ting. Jeg har altså ikke lige... Prøv at vente, jeg sætter altså lige... Undvig. Zigzag. Muskeletter.
Okay, jeg har Ja, ikke lige det skal man taget... jeg har ikke lige sat ud af det her gang. Jeg dør! Eller jeg er lige uden for minen. Jeg er lige uden for minen. Hvad? Jeg tror ikke, jeg kan finde tilbage igen. Jeg er sammen med dig. Mads, Ja. Mads, vent. Der har jeg min sulten? ting. Åh, Nej, jeg er helt død. lad være med at tage det. Undskyld. Jeg går. Jeg går langt væk. Jeg er helt død. Jeg ser lige, om jeg kan finde hen til jer. Opdagelsesrejsende, som ikke vil have TP på. Åh, 10 timer senere, altså. Og det tager da bare tid. Eller hvor jeg vil ikke finde hen til jer. Jeg står og hakker jern. Og jeg har 10 stykker. Hvor er du hen? Jeg døde. Jamen det er ikke dig, jeg snakker med lige nu. Nej. Det ved. Nå. Jeg skal have noget mad. Og mad, det har jeg. Jeg har Hjælp. æblebøffer. Kom hen til dig. Hvor? Jeg kan ikke Er du stadig det sted, hvor du var lige før? Jeg kan lige gå derhen. Ja. Hey, er der nogen, der kan se mit navneskilt? Giv mig 2 bøffer. Hvad? Er der nogen, der kan se mit navneskilt? Prøv at tige stille. Hvad? Du vil lige give mig 2 bøffer. Ved ikke, hvor opad. Det ved jeg ikke. Men jeg skal altså lige have hakket det her jern. Så vil jeg dræbe dig imens. Lad os så være med det. Okay. Au. Så er jeg bare sådan der. Ej, jeg har fundet en svamp. Øj, hvor flot ved. Vi skal også finde noget kul. Det har jeg. Please, prøv lige at hjælpe mig nu. Jeg kan bare rundt og ikke kan finde hen. Prøv lige at hjælpe mig så. Jamen, Gustav, det er dig, der ikke gider at have TP på. Eller teleporting. Vi ved ikke, hvor vi er henne, G. Så. Nej. Jeg tror ikke engang, jeg ved, hvordan man kommer op hernede fra. Det ved jeg heller ikke. Jeg tror bare, jeg begynder at grave opad, når det er, jeg kommer op. Ja. Når det er, jeg skal op. Altså, G, vi kan ikke hjælpe dig. Sorry, men Der er det en kan jeg altså ikke. Prøv lige at vente, jeg vil lige ud og tage whitelist. G, Og næste, vi stopper bare i optagelsen. Okay. G, Ja. har du, har du, nogle pinde? En vind. Det kan jeg sgu da lige lave. Ja. Hvor er du? Jeg kan se dit navn, Men skal. hvorfor... Nå. Nej, hvorfor gider den ikke det? What? Nå, den Åh, der. gad ikke. Den gad ikke. Hvorfor gad den ikke sætte på pause? Jeg prøver lige at vente, jeg fandt den. We drink the What? Nej, den gider ikke sætte på pause nu, jeg ved ikke hvorfor. Jeg vil så lade den bare køre. Nej, hallo. Nej, nu har jeg den. Sådan. Let's fight. Oh! G. Okay, nu lukker jeg serveren rigtig hurtigt og tænder den. Okay. Nej, lad være. Jamen, ellers kan jeg ikke. Oh. Nej, Gustav. Vi stopper lige den her, og så Ja, laver vi okay. lyttet. Hej hej.